I Kokuk Street Food har jeg lavet bao, og det vil sige, at vi skal til Kina. Og bao er den her lille, smukke, dampede bolle, man kan putte det mest vilde fyld i, og det smager så sindssygt godt. Der er kylling, der er grønt, og der er chili sauce, og du kan bygge det lige som du har lyst til. Hvis du ikke har smagt bao før, som er min ultimative yndlings street food, skal du godt nok kigge med nu, for sådan her laver du det. Når man skal lave bao, så start altid med dejen eller bagbrødet, fordi så er man ligesom styr på det, den skal hæve, og så er det i gang. Jeg er sådan lige at få samlet min bagdej. Og det er altså altid en rigtig god idé at lige ikke at tilsætte alt melet på én gang, så lige have lidt tilbage. Fordi hvad nu hvis, at du har lavet lidt for lidt vand af, og så er der for meget mel, og så bliver den for tør og så videre. Så lige altid have en lille håndfuld tilbage. Og nu starter jeg altså lige med at tage noget på bordet her, så begynder jeg altså at ælte med hænderne. Sådan. Så ælter jeg egentlig bare løs, og hvis der så en gang imellem, jeg synes det er en klister til mine hænder, eller klister til bordet, så tager jeg altså lige lidt mere mel ind og ælter videre. Og nu skal jeg ælte i 5 minutter. Det er hårdt arbejde. Og hvis du har en køkkenmaskine med sådan en dejkrog på, så tror jeg godt, man må. Eller jeg vil i hvert fald snyde lidt. Men der er ikke nogen her i Kokukbussen. Så det er bare gun show! Så tror jeg, at den er ved at være der. Prøv det her. Totalt hævet. Så når du skal forme bagboller, så det her i starten, når du skal det ud af skålen, så pas på, at du ikke kommer til at ælte eller vende dejen for meget. Fordi så bliver den altså rigtig svær at rulle ud. Det er som om, at den bliver, lige nu er den vildt smidig, og hvis jeg kommer til at bevæge den for meget, så er det som om, at den bliver sådan sej. Vildt fed dej. Så ruller den bare helt forsigtigt og stille og roligt ud. Husk lige en gang med at løfte, så du kan mærke, om den hænger fast her. Allerede her kan jeg se, der var slet ikke nok mel under. Så vender jeg den bare lige op en gang. Så melsiden kommer nedad mod bordet, giver den en lille smule mel på toppen igen. Sådan der. Sådan der. Nå, så skal vi til at stikke dem ud og finde ud af, hvor store skal vores bag egentlig være. Man skal lige huske, at selvom når man stikker dem ud, så bliver det jo en lille smule større, end det, som den form eller den størrelse, jeg laver nu. Så man kan jo vælge forskellige ting, altså der er glas eller en skål, så bliver det jo lidt større. Jeg kan egentlig bedst lide, at de ikke bliver for store, så man kan spise mange af dem. Så man ikke bare får en stor, men får flere små. Put forskellige slags fyld i og sådan noget. Sådan! Det var første hold. Nu skal jeg se her. Er det ikke fedt? Det her, det handler bare rundt om, at man skal pensle dem her ovenpå. Det er ikke for, at de skal blive fine og gyldne her. Det er for, når vi folder dem, at de ikke hænger sammen. Så de rent faktisk slipper, når de bliver dampet færdige. Prøv at lige vise det på en her. Sådan der. Det er så. Så skal man nemlig folde dem sådan her oven på hinanden. Så vi får det sammen. Og så skal de rulles en lille smule igen. Og det er vigtigt, at man ruller fra bagenden ud mod munden. Sådan der. Nu er de klar til at efterhæve, og de skal efterhæve cirka en halv time. Og hvis du har en dampkog som den her, så efterhæver du dem bare direkte ned i dampkogen. Man skal lige lægge lidt kaffefilter ned i, eller noget bagpapir med en masse huller i. Og det er mere fordi, så sidder det ikke fast hernede. Så klister det ikke fast til bunden. Og kaffefilter er gode, fordi der kan komme luft og damp op igennem. Nu giver jeg dem bare lige her, sådan der 1, 2, 3. Og så lægger jeg mine bag hernede i. Der tror jeg, der kan være 3 i det her lag her. Sådan der. Hvis du ikke har dampkogen, så kan man faktisk godt gøre det bare i sådan en helt almindelig sigte eller dørslag. Og så skal det altså stadig ligge på et kaffefilter, så det ikke klistrer fast. Så prøver jeg bare at lægge den forsigtigt ned her. Og det skal stadig lige hæve, eller efterhæve, lige der, i et halvt time. Og så ligger det sådan her. Så er det tid til bagfyld. Og den her, der laver jeg med noget kylling, som jeg lige damper eller koger.
Så river du lige fra hinanden, og så skal det marineres, eller simre med alle de her lækre ting. Hoisin-sovs, soja og ristet sesamolie. Det er mega. Og så skal vi have noget grønt i. Og normalt en bag, eller sådan en klassisk bag i det asiatiske køkken, der vil man putte noget, der hedder kimchi i, som er gæret kål. Det har vi ikke tid til at lave, og det kan godt være lidt vildt, men når du engang falder over det, så smager det, for det er ret crazy. Men det vi gør, er, at vi bare skærer kålen fint, og så marinerer vi det. Og så skal der ingefær, og chili, og hvidløg, og sesam, og alt muligt vildt. Starter med kyllingen. Til denne opskrift skal jeg faktisk bruge 3 kyllingebryster. Låg på, og så skal det bare koge, indtil kyllingen er færdig. Så lad os få styr på alt det andet her. Så har jeg mine gulerodsstrimler og min finsnittede spidskål. Og så giver den bare en lille marinade, eller vender dem lige i lidt eddike. Og det er det bare lidt æbleeddike. Sådan der. Og en lille drut salt. Wow. Prøv at se her, hvor sejt det sidder. Så er grøntet klar til fyldet til min bag. Så skal jeg egentlig bare tjekke min kylling, og så har jeg lavet den her marinade, den skal stå og simre i. Gør klar til den, og så skal vi snart dampe dem. Så jeg tjekker min kylling til min bag her. Jeg har i hvert fald stået og dampet så fint. Så skal jeg bare lige ned i midten for at se, hvordan den har det. Yes, den er fuldstændig tilberedt. Helt perfekt. Og så skal jeg egentlig bare have travlet den op i lidt sådan grove chunks. Og så skal det op på en pande, og så skal det have sesamolie, soja, hoisin-sovs, hvidløg og revet ingefær. Simsalabim. Nu kommer der smag. Står vores kylling her og simrer sammen med alle de lækre ting, vi har puttet i. Og det skal egentlig bare lige, altså der er en lille bitte smule vand i, bare lige for at samle det. Og det vand, det skal jo bare koge ind, og når det er kogt ind, så bliver det mere og mere klistret, og mere yummy og lækkert og sticky og blub. Og det er egentlig bare det, jeg sørger for det her, at al kyllingen ligesom er i berøring med det. Og her er der ikke noget, der skal stege, så her må man altså godt røre lidt rundt og sørge for, at det bliver fordelt rigtig godt. Og det damper ind, ligesom det skal. Kan du så blive klistret, min lille kylling? Nice! Det er fedt det her. Bum! Så tjekker jeg bare lige min bag, om de er hævet nok, og så skal de forhåbentlig dampes, og skal jeg endelig spise. Så når vi skal dampe vores bag, i den her sigte her, i det her dørslag, så har jeg afmålt vandet sådan, så det er under, så det ikke kommer over her og grammer mine bagboller. Og så sænker den bare stille og roligt ned her. Sørg for, at vandet det står og simrer. Det må ikke bullerkoge, for så kommer vandet jo sprøjtende op på bagbollerne. Det skal stå under og bare skabe en masse damp. Og så skal vi lige have et låg på. Men det her låg her, der er jo ikke noget, hvor vandet kan slippe væk. Det vil sige, at alle de her dråber, der samler sig her, de bliver dryppet ned på og gør vores bagboller helt våde. Så der laver vi lige sådan en lille fixer her. Med et viskestykke, som I simpelthen binder om grydelåget. Så kan vi sætte det ned over. Og så damper de lige så fint derinde. Og der skal de dampe i 15 minutter tid, til de puffer op og store og fluffy og lækre, og klar til at få bagfyld i. Sådan gør man i en sigte, eller det der hedder dørslag. Herover har jeg så gang i min dampkvoger. Den er i fuld gang med at simre. Nu kigger vi lige til dem, se hvordan de har det. Mega nice. Men det er faktisk det samme. Her har jeg bare brugt en lidt større. Her bruger jeg en wokpande. Og det samme her, prøv at se, om jeg kan gøre det uden at brænde mig helt vildt. Der har jeg også bare lidt vand, der står og bobler lige så fint hernede. Og laver damp op i kvogen. Og det skal altså også stå et kvarter her, indtil de er fluffy og lækre. Og også klar til bagfyld herover. Så det er de 2 måder, du kan gøre det på. Fordelen her, der, her laver jeg 6 gangen. Herover der laver jeg 3 gange. Nu skal vi endelig samle vores bag med fyld.
Så, og husk nu, når I åbner lige væk fra jer, for der kommer så meget damp ud af det. Det kan virkelig være varmt. Kom til far. Sådan der. Og det er altså vigtigt, når du har dampet færdigt, at få bagbollerne af kaffefilteret, for så skal de altså sidde fast. Og, prøv at se her. Der er faktisk en, der sidder fast her på kaffefilteret. Og det kan faktisk godt være, fordi at jeg ikke har gjort kaffefilteret vådt før, eller det kan have været vådt nok før. Det skal lige være fugtigt, før man lægger bagbollen på. Og det kan altså godt være, at det er det, der er sket her. Jeg kom til at glemme en enkelt her. Du skal endelig fylde en bag. Prøv at se, at den går fint fra hinanden. Lidt grønt til at starte på. En lille smule spinatblad. Og altså her, det er ligesom mange andre ting, man skal fylde. Sådan noget street food her. Man skal passe på, at man ikke overfylder det, så det rent faktisk virker. Og man har sådan lidt lyst til at putte virkelig mange ting i. Men husk, at jeg har lavet dem små, fordi så kan vi spise nogle flere af dem. Sådan der. Så lidt koriander. Det er jeg tosset med. Drysser med lidt sesam. Og så er det nu, at den skal pimpes. Og jeg tager altså den stærke chili sauce. Og jeg har også set nogen, hvor man putter sådan noget chili mayo i og sådan noget der. Det er mega frøet, men prøv at se, hvor godt det ser ud der. Prøv at det her, det er så voldfråden. Jeg tror måske, det her det er mit yndlings street food af alle street food. Ja, altså lige ud over pizza naturligvis. Men udover det her, jeg deler ikke med nogen. Lav nogle bags, det er mega nice.